Da bedstefar Valdemar lagde gaflen fra sig, hørte jeg den ramme porcelænet som et lille skud. Hele bordet blev stille. Ikke den hyggelige stilhed, der kommer efter en god middag, men den tunge slags, hvor selv stearinlysene virker for høje. Min mand Lars sad med et halvt smil fastfrosset om munden. Hans fætter Henrik havde stadig rødvin på læben og den hånd i vejret, som om han lige havde leveret aftens bedste vittighed. Gentag det, sagde Valdemar. Hans stemme var lav, næsten venlig. Det var det, der gjorde mig bange. Henrik lå nervøst og så rundt efter støtte. Jeg sagde bare, at Mette nok ikke behøver at spille heltinde, fordi hun har været i søværnet. Vi andre har også haft rigtige jobs. Ingen sagde noget. Ikke Lars, ikke min svigermor Kirsten, som sædvanligvis aldrig kunne holde en mening tilbage. Ikke min svigerfar Søren, der altid rettede på folk, hvis de brugte den forkerte betegnelse om et skib eller en motor. Valdemar foldede sin serviet sammen med rolige, præcise hænder. Du aner ikke, sagde han, hvad den kvinde har gjort for den her familie. Jeg ville ønske, jeg kunne sige, at jeg på det tidspunkt følte mig stærk. At jeg rejste mig, kiggede Henrik i øjnene og sagde alt det, jeg havde slugt i årevis. Men jeg sad helt stille med fingrene knudet under bordet. Min vielsesring skar ind i huden, og jeg kunne kun tænke på én ting. Hvordan kunne en enkelt dum bemærkning få alt til at falde fra hinanden? 3 måneder tidligere havde jeg stadig troet, at mit liv var enkelt. Ikke perfekt, men solidt. Jeg var 38, gift med Lars på 10. år, og vi boede i en andelslejlighed i Valby med skæve gulve, et køkken uden opvaskemaskine og en altan, der lige akkurat kunne rumme 2 stole og et bord fra Jysk. Jeg elskede den lejlighed, ikke fordi den var flot, men fordi den var vores. Om morgenen faldt lyset ind over den gamle grønne sofa, som Lars havde arvet fra sin moster. Om vinteren stod vores støvler altid i en våd bunke ved døren, og om sommeren dyrkede jeg basilikum i altankasserne, selvom duerne konsekvent ødelagde halvdelen. Lars plejede at kalde det vores lille skib. Det krænger lidt i blæsevejr, sagde han, når gulvet knirkede, men kaptajnen har styr på kursen. Kaptajnen var mig. Det var vores gamle joke. Jeg havde været i søværnet fra jeg var 19 til 27. Først som menig, senere med ansvar for kommunikation og koordination. Jeg havde set mere af Danmark fra vandet, end jeg nogensinde havde ønsket at forklare til folk ved en middag. Jeg havde stået vagt i kulde, hvor fingrene føltes som glas. Jeg havde været ned under øvelser, der gjorde mig søsyg i 3 døgn. Og jeg havde en gang siddet i en redningsbåd med en mand, der ikke kunne mærke sine egne hænder længere. Det var ikke noget, jeg talte meget om. Når nogen spurgte, sagde jeg normalt bare, jeg arbejdede i søværnet, før jeg blev projektleder. Det var lettere sådan. De fleste ville enten høre krigshistorier eller lave jokes om uniformer, mænd og søsyge. Jeg skyldte dem ikke detaljer. Efter søværnet læste jeg videre om aftenen, tog en professionsbachelor og fik arbejde i et firma på Islands Brygge, der lavede digitale løsninger til kommuner. Jeg var god til mit job. God til at få kaos til at ligne en plan. God til at ringe til den person, ingen andre turde ringe til. God til at opdage, når en tidsplan var ved at sejle, før alle andre gjorde. Lars arbejdede som salgschef i et firma, der solgte kontorinventar til større virksomheder. Han var social på den måde, jeg aldrig havde været. Han kunne få en hel gruppe fremmede til at grine med en reception, og han kunne huske folks børns navne efter en samtale. Når vi var alene, var han blødere. Han lavede kaffe til mig, før jeg stod op. Han lagde en hånd på min nakke, når jeg sad for længe ved computeren. Han sagde, at jeg gjorde ham rolig. Jeg troede på ham. Hans familie var mere kompliceret, men jeg havde lært at navigere i dem. Kirsten, min svigermor, boede i Hvidovre og havde den særlige evne at pakke kritik ind som omsorg. Skat, du ser træt ud, kunne hun sige, mens hun betragtede mig over sine briller. Måske skulle du ikke tage så meget ansvar hele tiden. Lars har jo også brug for en kone, der er til stede. Søren sagde sjældent noget direkte. Han sad gerne med armene over kors og lod Kirsten klare det følelsesmæssige arbejde. Hvis Lars og jeg fortalte om vores planer, nikkede Søren langsomt, som om han var bankrådgiver, og vi bad om lån.
Lars' lille søster Anne var til gengæld lige frem. Hun arbejdede i en tøjbutik i Fields, havde 2 små børn og en samlever, der hed Thomas, som altid glemte at tage skoene af i entréen. Anne og jeg havde et ujævnt forhold. Nogle gange skrev hun til mig kl. 23 og bad om råd om alting fra institutioner til økonomi. Andre gange kunne hun se på min skjorte og sige, det er meget dig, på en måde, der fik mig til at føle mig som et møbel. Alligevel kom vi til fødselsdage. Vi købte gaver, vi spiste flæskesteg, and og alt for mange kartofler hos Kirsten og Søren. Vi kørte til deres sommerhus ved Odsherred, når vejret tillod det, og lod som om den evige diskussion om, hvem der havde betalt for det nye tag, var helt normal familieunderholdning. Og så var der Valdemar. Lars' morfar var 84 og boede alene i et rødstenshus i Odense, hvor der lugtede af kaffe, bivoks og de samme gamle bøger, siden Lars var barn. Han havde været skibstømrer og senere formand på et værft. Han gik med høreapparat, nægtede at bruge mobilbank og insisterede på at betale med kontanter, som han opbevarede i en brun læderpung. Han var den eneste i familien, der aldrig gjorde min fortid i søværnet til noget mærkeligt. Første gang jeg mødte ham, havde han set på mine hænder, ikke på mit ansigt. Du har arbejdet, sagde han. Jeg havde grinet. Ja, det håber jeg da. Nej, sagde han og nikkede mod mine knor. Du har arbejdet sådan rigtigt. Det kan man se. Siden da havde vi haft vores eget stille sprog. Han spurgte ikke efter dramatiske historier. Han spurgte, hvilken type radiokommunikation vi brugte. Han ville vide, om der stadig var folk, der blev søsyge af at kigge ned i kortet. Han sagde aldrig, at han var stolt af mig, men når jeg kom på besøg, satte han altid den gode kringle på bordet. Det var ham, der gav mig en gammel messingkikkert en jul. Den virker ikke, sagde han, da Lars grinede, men den har set mere end de fleste mennesker. Jeg havde holdt den i hænderne og følt en mærkelig varme i brystet. Ikke fordi gaven var dyr, den var sikkert næsten værdiløs, men fordi Valdemar havde valgt den til mig. Lars havde lagt armen om mig den aften. Morfar kan bedre lide dig end mig, havde han hvisket. Det passer ikke. Jo, du lytter faktisk, når han fortæller om gamle både. Det gør du også. Lars smilede, men det nåede ikke helt til øjnene. Dengang tænkte jeg ikke over det. Vi havde også vores egne planer. Ikke store vilde planer, men voksne planer. Vi sparede op til at købe en større lejlighed, måske tættere på Sydhavnen. Vi havde 312.000 kroner stående på en fælles opsparing. Jeg vidste beløbet helt præcist, fordi jeg var den, der lavede budgettet hver måned. Lars tjente mere end mig, men han var ikke god til at holde styr på penge. Han kunne få en bonus og bruge den, før den reelt stod på kontoen. Han købte løbesko, han aldrig løb i. Han bestilte vineabonnementer og glemte at opsige dem. Han kaldte det livskvalitet. Jeg kaldte det posteringer. Du kan ikke lave et Excel-ark over hele vores ægteskab, sagde han en søndag, mens jeg sad ved spisebordet med min bærbare. Nej, sagde jeg, men jeg kan lave et over vores elregning. Han lænede sig ind over mig og kyssede mit hår. Min praktiske kaptajn. Det var sådan, han talte til mig dengang, med varme, med respekt. Eller sådan hørte jeg det i hvert fald. Den første revne kom en fredag i marts. Det begyndte så småt, at jeg bagefter skammede mig over, hvor længe jeg ignorerede den. Vi skulle til middag hos Anne og Thomas. Anne havde lavet lasagne til 8 personer, selvom vi kun blev 6, og hendes børn løb rundt med tuscher i ansigtet. Kirsten havde taget en salat med, der var pyntet så omhyggeligt, at ingen turde tage af den. Søren stod på altanen i sin fleecejakke og klagede over vinduerne i deres rækkehus. Henrik kom sidst. Han var Lars' fætter, 41 år, ejendomsmægler i Aarhus og altid lidt for velklædt til en almindelig familiemiddag. Han havde hvid skjorte, blanke sko og et smil, der først lignede charme, indtil man opdagede, at han brugte det til at skubbe folk nedad. Han havde en ny kæreste med, Camilla, som var stille og smuk og sagde undskyld, hver gang hun bad om noget. Henrik talte om hende, som om hun var en dyr lampe, han endnu ikke havde besluttet sig for at beholde. Ved middagen spurgte Thomas mig, hvordan det egentlig havde været at arbejde i søværnet. Var du ude på sådan nogle missioner, spurgte han og hældte mere rødvin op. Nogle øvelser, nogle beredskabsopgaver, svarede jeg.
Det meste var mindre dramatisk, folk tror. Mette var hårdere end os alle sammen, sagde Lars med et grin. Hun kunne stå op 5:00 og løbe i regnvejr, uden at brokke sig. Jeg smilede til ham. Det var en lille ting, men jeg blev glad. Han så mig stadig, tænkte jeg. Henrik skar et stort stykke lasagne af. Altså, søværnet, sagde han. Er det ikke mest at pudse messing og sejle rundt, til nogen bliver søsyge? Thomas lå usikkert. Anne kiggede hurtigt ned i sin tallerken. Jeg trak på skuldrene. Der er også en del rutiner. Det er sådan beredskab fungerer. Selvfølgelig, sagde Henrik, men det er bare sjovt, hvordan folk med uniform altid får det til at lyde, som om de har været i en actionfilm. Jeg mærkede varmen i ansigtet, men jeg holdt stemmen rolig. Jeg har ikke sagt noget om actionfilm. Nej, sagde han. Det gør I sjældent direkte. Lars lå. Det var ikke en stor latter, bare et kort pust gennem næsen. Måske var det ren nervøsitet. Måske ville han undgå dårlig stemning. Men lyden satte sig i mig som en splint. Jeg så på ham. Han så ikke på mig. Kirsten rakte ud efter salaten og sagde, Henrik driller jo bare. Mette kan godt tage en joke. Jeg nikkede, fordi det var det, jeg altid gjorde. Jeg kunne godt tage en joke. Jeg kunne tage bemærkninger, misforståelser og Kirstens søde små stikpiller. Jeg kunne tage ansvar, når andre ikke gad. Jeg kunne tage vagter, deadlines og regninger. Men på vej hjem i bilen sagde jeg alligevel, det var ikke særlig pænt af Henrik. Lars stirrede på vejen foran os. Regnen samlede sig som sølvstriber på forruden. Han er bare sådan, sagde han. Og du grinede? Mette, kom nu. Det var ikke engang sjovt nok til at blive sur over. Jeg drejede hovedet mod ham. Det er en mærkelig sætning. Han sukkede. Jeg mener bare, at du ikke behøver at gøre alt til et angreb. Jeg gjorde ikke alt til et angreb. Nej, men du bliver så lukket. Du får det der ansigt, hvor ingen kan sige noget til dig. Jeg kiggede ud på de mørke rækkehus, vi kørte forbi. Et øjeblik ville jeg bede ham sætte mig af. Ikke fordi jeg ikke kunne holde ud og være i bilen med ham, men fordi jeg pludselig ikke vidste, hvordan jeg skulle være i den. Da vi kom hjem, tog Lars sin jakke af og gik direkte ud i køkkenet. Skal jeg lave te? Spurgte han. Jeg stod i entréen med mine våde sko på og følte mig dum over, at det betød så meget. Nej tak, sagde jeg. Han kiggede på mig, og hans ansigt blev blødere. Undskyld, hvis det lød forkert. Jeg ved godt, du gjorde dit bedste derude. Mit bedste. Ikke noget om, at Henrik havde været tarvelig. Ikke noget om, at han selv havde svigtet mig ved at grine. Kun den glatte sætning, man giver en kollega efter en dårlig præsentation. Jeg sagde, at det var fint. Det var det ikke. Ugen efter ringede Valdemar. Jeg stod i Netto på vej hjem fra arbejde med en pose rugbrød og mælk i den ene hånd, da hans navn lyste på skærmen. Mette, sagde han, har du 5 minutter? Selvfølgelig. Er du okay? Der var en pause. Jeg kunne høre radioen i baggrunden. En gammel udsendelse med trafikmeldinger. Ja, sagde han. Det er bare noget med familien. Noget jeg hellere vil tale med dig om, ansigt til ansigt. Jeg standsede mellem frostvarer og dåsemad. Mine fingre blev kolde omkring telefonen. Er der sket noget? Ikke nu, sagde han. Så hostede han, som om han fortrød sine egne ord. Kom til Odense på søndag, hvis du kan. Og Mette, sig ikke noget til Lars, før vi har talt sammen. Jeg stod længe med telefonen mod øret, efter opkaldet var slut. Rundt om mig klirrede indkøbskurve, og en lille dreng græd ved kassen, fordi han ikke måtte få slik. I min hånd vibrerede telefonen igen. Denne gang var det en besked fra Lars. Henrik kommer til middag hos mor og far på søndag. Vi skal nok lige få snakket ud. Ingen drama, okay? Jeg læste beskeden 3 gange. Så jeg på den pose mælk, jeg havde klemt så hårdt, at plastikken var begyndt at give efter. Jeg lagde mælken tilbage i køledisken, før den gik i stykker mellem mine fingre. Jeg skrev til Lars, at jeg havde lovet min søster at hjælpe hende med noget, og han ikke skulle vente mig til middag. Det var løgn. Jeg har altid hadet at lyve, især de små løgne, der får en til at føle sig som den person, man aldrig troede, man ville blive. Men da jeg sendte beskeden, kom der en uventet ro i mig. Lars svarede næsten med det samme. Okay, men vi skal tale sammen i morgen.
Henrik er faktisk ked af det. Jeg stirrede på uret ked af det. Ikke, jeg er ked af, at du blev behandlet dårligt. Ikke, jeg skulle have sagt fra. Henrik var ked af det, som om det var ham, der skulle skånes. Søndag morgen tog jeg toget til Odense. Jeg sad ved vinduet med en kaffe, der smagte af pap, og så de grå marker glide forbi. Jeg havde haft uniform på i stormvejr og stået ved en radio, mens voksne mænd råbte koordinater i mit øre. Alligevel var det den tur, der fik mine hænder til at ryste. Valdemar åbnede døren, før jeg nåede at ringe på. Han så mindre ud, end sidst jeg havde set ham. Hans skuldre var sunket ned i den brune cardigan, og høreapparatet sad skævt bag det ene øre. Du kom, sagde han. Selvfølgelig kom jeg. Han trak vejret ind, som om de 2 ord kostede ham noget. Inde i huset stod der kaffe på kanden og et fad med franskbrød på bordet. Men der var ingen kringle. Det var det første tegn på, at noget virkelig var galt. Han bad mig sætte mig ved spisebordet. På den anden side lå en blå mappe, så slidt ved hjørnerne, at den måtte have ligget i en skuffe i årevis. Jeg vil sige noget, og du må ikke afbryde mig, før jeg er færdig, sagde han. Jeg nikkede. Lars kom her for 6 uger siden. Henrik var med. De sagde, at Henrik havde fundet en lejlighed i Aarhus, som han kunne købe billigt og sælge videre. En hurtig handel. De sagde, at familien kunne tjene på det. Jeg mærkede en kulde i maven. Henrik talte mest, fortsatte Valdemar. Lars sagde, at du var med på ideen, at det var din tanke, at jeres opsparing skulle bruges som sikkerhed, fordi du altid var så god med penge. Jeg kunne høre væggeuret tikke. Det passer ikke, sagde jeg. Det vidste jeg ikke den dag. Han kiggede ned på sine hænder. Jeg er gammel med det. Ikke dum, men gammel. Og når ens eget barnebarn siger noget med den rigtige stemme, så kan man stadig blive dum. Han skubbede den blå mappe hen imod mig. Indeni lå kopier af bankudskrifter, en udskrevet mail og et dokument med en ejendomsmæglers logo. Jeg kendte straks Henriks navn på papiret. Der stod noget om en reservationsaftale og en kortfristet kapitaltilførsel. Så fandt jeg bankudskriften. 186.000 kroner, overført fra vores fælles opsparing for 4 uger siden. Jeg læste tallet igen, fordi min hjerne nægtede at forstå det. Vi havde haft 312.000 kroner. Vi havde talt om den ved køkkenbordet hver måned. Vi havde snakket om Sydhavnen, om et ekstra værelse, om et sted, hvor vi måske kunne få børn, uden at skulle flytte sofaen for at slå en barnevogn sammen. Lars har adgang til kontoen, sagde jeg. Min stemme lød fremmed. Men han ville aldrig. Jeg stoppede. Valdemar sagde ingenting. Det værste var ikke, at dokumentet beviste noget. Det værste var, at en del af mig stadig forsøgte at redde Lars inde i mit eget hoved. Måske havde banken lavet en fejl. Måske havde Henrik misbrugt hans navn. Måske ville der være en forklaring, som gjorde smerten mindre skamfuld. Så jeg mailen. Den var sendt fra Lars' arbejdsmail til Henrik. Mette opdager det først, når jeg har flyttet pengene tilbage. Hun tror stadig, der står 312.000. Morfar er gammel og vil gerne føle, han hjælper. Bare lad være med at spille smart foran hende. Hun bliver kold, når hun føler, hun mister kontrollen. Der var en anden mail under den, fra Henrik til Lars. Bare rolig. Din søvandspige kan ikke styre alt. Hun vil sikkert bare lave et regneark og gå i panik. Jeg kunne ikke få luft. Jeg holdt papiret så hårdt, at det krøllede mellem mine fingre. Valdemar rakte ud og lagde sin hånd over min. Den var tynd, varm og ro. Undskyld, sagde han. Hvorfor undskylder du? Fordi jeg lod dem bruge dig som undskyldning, og fordi jeg ikke ringede før. Jeg så på ham. Hvad har du gjort? Ikke nok. Jeg sagde nej til at låne det mere. Så blev Henrik vred. Lars sagde, at du ikke behøvede at vide noget, fordi du blev stresset af økonomi. Valdemars kæbe spændte. Det var der, jeg ringede til min bankmand. Han hjalp mig med at få kopierne. Lars havde vist mig en fuldmagt, han sagde, du havde set. Det var ikke din underskrift. Jeg tog papiret op. Mit navn stod nederst.
Underskriften lignede min på afstand, men jeg kendte hver eneste bevægelse i min egen hånd. Det der var en efterligning, lavet af en person, der kun havde set min underskrift på julekort og bankpapirer. Det er ikke min håndskrift, hviskede jeg. Det ved jeg. Jeg sad længe uden at græde. Det var, som om kroppen havde lukket for alt, der ikke handlede om at overleve de næste 5 minutter. Har Henrik købt lejligheden, spurgte jeg. Valdemar nikkede langsomt. Han lagde udbetalingen, men handlen er ikke afsluttet. Han mangler flere penge. Og Lars? Han bad mig om 250.000 kroner. Han sagde, at du ville forstå det, når I havde fortjenesten. Jeg begyndte at le. Det var ikke en glad lyd. Den kom bare ud af mig, skarp og forkert. Jeg lå, indtil jeg måtte presse en hånd mod munden. Han brugte vores penge, sagde jeg, og han fortalte sin fætter, at jeg var problemet. Ja, sagde Valdemar. Hvad vil du have, jeg gør? Valdemar lænede sig tilbage. Det bestemmer du, men du skal ikke gå ind til dem alene, uden at vide, hvad du ved. Da jeg kom hjem, stod Lars i køkkenet og hakkede persille, som om det var en almindelig søndag. Der duftede af stegt kylling og citron. Vores gamle grønne sofa stod i stuen med det tæppe, jeg havde købt i Aarhus på vores første weekendtur som gift. Han vendte sig om og smilede. Nå, hvordan gik det hos din søster? Jeg lagde min taske på gulvet. Hvor er de 186.000 kroner, Lars? Kniven stoppede i luften. Det var så lille en bevægelse, men den fortalte mig alt. Han lagde kniven fra sig. Hvad mener du? Du ved godt, hvad jeg mener. Har du været hos morfar? Ja. Han lukkede øjnene et kort øjeblik. Ikke af sorg, af irritation. For helvede med det. Jeg mærkede noget i mig knække ved den sætning. Ikke fordi han benægtede det, men fordi hans første reaktion var vrede over at være blevet afsløret. Du tog pengene, sagde jeg. Jeg lånte dem, uden at spørge mig. Jeg ville have sagt det, når det hele var faldet på plads. Hvornår? Efter Henrik havde solgt lejligheden, eller efter I havde fået flere penge af Valdemar? Lars gik et skridt tættere på. Det var en mulighed. Henrik kender markedet. Han ved, hvad han gør. Henrik har en reservationsaftale, ikke en sikker fortjeneste. Du forstår ikke ejendom. Nej, men jeg forstår en bankoverførsel. Han gned sig over ansigtet. Du gør altid sådan her. Du får alting til at blive en moralsk katastrofe. Jeg prøvede at skabe noget for os. For os? Jeg pegede mod stuen. Du løj om vores opsparing. Du forfalskede mit navn på et dokument. Du kaldte mig kontrollerende bag min ryg. Jeg forfalskede ikke noget. Jeg lagde kopien på køkkenbordet. Hans ansigt blev hvidt. Hvor fik du den? Det er ikke det vigtige. Det er jo helt sindssygt, at morfar går bag om ryggen på sin egen familie. Jeg kunne næsten ikke tro mine egne ører. Han gik ikke bag om ryggen på familien, sagde jeg. Han prøvede at forhindre, at hans familie stjal fra ham. Lars slog hånden ned i bordpladen. Ikke hårdt nok til at ødelægge noget, men hårdt nok til at få mig til at træde et skridt tilbage. Han så det. Hans ansigt ændrede sig. Jeg vil aldrig gøre dig noget, sagde han lavere. Det var der, jeg begyndte at græde. Ikke højt. Tårerne løb bare, mens jeg stod med armene langs siden. Du har allerede gjort det. Jeg sov på sofaen den nat. Lars blev ved med at komme ud til mig. Først med vand, så med tæppet, så med forklaringer. Han sagde, at Henrik havde presset ham. Han sagde, at salget ville give mindst 80.000 kroner i overskud. Han sagde, at han havde følt sig lille ved siden af mig, fordi jeg altid havde styr på alting. Han sagde, at da Valdemar begyndte at tale med mig om både og værftet, følte Lars sig som en dreng igen. Det er ikke en undskyldning, sagde jeg. Nej, sagde han, men det er grunden. Din grund er, at du var jaloux på, at din morfar respekterede mig. Han kiggede ned. Jeg havde elsket den mand i 10 år. Den nat så jeg ham tydeligt for første gang. Ikke som et monster. Det havde næsten været lettere. Jeg så en mand, der hellere ville gøre mig mindre, end at indrømme, at han selv følte sig lille.
Mandag morgen ringede jeg til banken. Jeg fik spærret den fælles konto for nye overførsler. Derefter ringede jeg til en advokat, som min søster havde brugt ved et boligkøb. Jeg fortalte alt uden at pynte på noget. Advokaten sagde, gem alle beskeder, flyt ikke flere penge og lad være med at underskrive noget, uanset hvad hans familie siger. Så tog jeg en taske, mit pas, min bærbar og den messingkikkert, Valdemar havde givet mig. Jeg flyttede ind hos min søster i 4 dage, indtil jeg fandt et lille fremlejet værelse på Amager. Det værste var ikke værelset. Det var at vågne om natten og række ud efter Lars af gammel vane, før jeg huskede, at han havde gjort vores fremtid til et hemmeligt spil med Henrik. Kirsten ringede den 3. dag. Mette, Lars er fuldstændig knust. Det er jeg også. Ja, men du må forstå, han er presset. Henrik sagde, at du nærmest troede ham. Jeg sad på kanten af sengen med telefonen mod øret. Henrik løj. Han siger, du bruger Valdemar imod familien. Nej, jeg beskytter mig selv imod familien. Der blev stille, så sagde Kirsten. Du har altid været god til at virke rolig, men man ved jo ikke, hvad der foregår inden i dig efter alle de år i søværnet. Jeg lagde på. Den følgende søndag kom invitationen fra Valdemar. Hele familien skulle spise middag hos ham i Odense. Lars skrev, at han ikke forstod, hvorfor jeg absolut skulle gøre det offentligt. Jeg svarede ikke. Jeg tog toget med den blå mappe i tasken. Ved stationen stod Valdemar allerede i sin gamle frakke. Søren var kommet tidligt for at hente ham, og til min overraskelse stod min svigerfar ved bilen med skuldrene hængende. Jeg har læst papirerne, sagde han, uden at hilse rigtigt. Kirsten har også læst dem. Jeg nikkede. Det Lars har gjort er forkert. Det var ikke en undskyldning, men det var første gang Søren sagde noget, der ikke lød som en vurdering af en vejrmelding. Henrik kom sidst, præcis som han plejede. Han havde en flaske rødvin med, og det blanke smil på plads. Lars kom efter ham. Han så træt ud, ubarberet, næsten fremmed. Middagen begyndte absurd almindeligt. Valdemar havde lavet oksesteg, Søren skar kartofler, og Kirsten talte alt for højt om Annes børn, som ikke var med. Henrik forsøgte 2 gange at få mig til at kigge på ham. Jeg gjorde det ikke. Så spurgte Søren, om Henrik stadig var i gang med den lejlighed i Aarhus. Henrik lænede sig tilbage. Ja, men der er nogle ting, der skal falde på plads. Med andres penge, sagde jeg. Kirsten trak vejret skarpt. Henrik smilede koldt. Nu skal vi ikke begynde på det igen. Hvorfor ikke? Fordi du tydeligvis har besluttet dig for, at jeg er en eller anden svindler, bare fordi jeg prøvede at hjælpe Lars. Du hjalp ham med at skjule 186.000 kroner fra hans kone. Han fnøs. Han er ikke din underordnede, Mette. I er gift. Folk deler penge. Ikke ved at lyve og forfalske en underskrift. Der faldt en stilhed, som fik selv Kirsten til at lægge gaflen ned. Henrik så på Lars. Har du virkelig vist hende det? Lars sagde ingenting. Henrik rystede på hovedet og tog en slurk vin. Det er helt ærligt utroligt. Hun har været i søværnet i 8 år og tror stadig, hun kan kommandere rundt med alle andre. Vi andre har også haft rigtige jobs. Det var der, Valdemar lagde gaflen fra sig. Lyden ramte porcelænet som et lille skud. Gentag det, sagde han. Henrik forsøgte at grine, men det døde på vej ud. Jeg sagde bare, at Mette ikke behøver at spille heltinde. Valdemar foldede sin serviet sammen. Hans hænder rystede en smule, men hans stemme var klar. Du aner ikke, hvad den kvinde har gjort for den her familie. Henrik åbnede munden. Valdemar løftede en hånd. Mette har ikke bedt mig om en krone. Ikke én gang. Da din mor døde, Lars, og Kirsten ikke kunne overskue papirerne, var det Mette, der sad med mig i 3 timer og ringede til forsikringen. Da Søren blev opereret, kørte hun Kirsten frem og tilbage, uden at fortælle nogen om det. Og da jeg blev dårlig sidste vinter, var det Mette, der opdagede, at jeg havde taget min medicin forkert. Kirsten begyndte at græde lydløst. Valdemar så direkte på Henrik. Du kalder hendes arbejde i søværnet for ingenting, fordi du ikke kan tåle, at et menneske uden dit smarte hår og dine blanke sko har mere ryggrad end dig.
Henrik berød i ansigtet. Det her er vanvittigt. Nej, sagde jeg. Alle så på mig. Jeg åbnede den blå mappe og lagde kopierne på bordet. Bankudskriften, mailene, den falske fuldmagt. Det vanvittige er, at I troede, jeg ville tie stille, fordi jeg er høflig, sagde jeg. I tog ikke bare penge. I brugte mit navn. I brugte min mand, og I brugte en gammel mand, som stolede på jer. Lars stirrede ned på dokumenterne. Henrik skubbede stolen tilbage. Lars vidste alt. Han sagde jo selv, at det var okay. Det ved jeg, sagde jeg. Det er derfor, jeg ikke længere er hans kone. Lars løftede hovedet. Hans øjne var blanke. Mette, jeg rystede på hovedet. Du må ikke sige mit navn, som om det stadig giver dig adgang til mig. Der var ingen triumf i det, kun en mærkelig klarhed. Henrik rejste sig helt. I kan ikke bevise, at jeg har presset nogen. Valdemar skubbede endnu et papir frem. Min bankmand og min advokat har fået det hele. Også den optagelse, hvor du beder mig overføre 250.000 kroner, fordi Mette aldrig ville opdage det. Henrik frøs. Han havde ringet til Valdemar på højttalertelefon 2 dage før. Valdemar havde ikke vidst, hvordan han skulle optage noget, men Søren havde været der. Det havde Søren fortalt mig på stationen. Han havde siddet ved siden af sin svigerfar og hørt Henrik tale om min fælles opsparing, som om den var et redskab, han kunne flytte rundt med. Du optog mig, hviskede Henrik. Jeg hørte dig, sagde Søren. Det var nok. Henrik gik uden at tage sin vin med. Døren smækkede så hårdt, at et billede i gangen skævtede på væggen. Lars blev siddende. Jeg overfører pengene tilbage, sagde han. Du kan ikke overføre dem tilbage, sagde jeg. Du har ikke dem alle sammen. Han sank. Henrik havde allerede brugt 94.000 kroner. Resten stod på en konto, som advokaten kunne dokumentere. Lars solgte sin bil, brugte sin bonus og lånte resten af Søren. Det tog ham 7 måneder at betale min del tilbage. Ikke fordi jeg jagtede ham for hævn, men fordi jeg nægtede at lade hans løgn blive min regning. Vi blev skilt året efter. Kirsten ringede 1 gang for at sige undskyld. Ikke pænt og rundt, men rigtigt. Hun sagde, at hun havde gjort Lars til den, der aldrig måtte fejle, og at hun derfor havde lært sig selv at gøre andre skyldige. Jeg sagde, at jeg håbede, hun ville gøre det anderledes med Anne og børnene. Anne sendte mig en besked samme aften. Jeg skulle have sagt fra for længe siden. Jeg svarede ikke med det samme. Men nogle uger senere drak vi kaffe i Valby, og hun sagde det igen, uden at forvente tilgivelse som betaling. Valdemar ændrede sit testamente hos en notar. Ikke for at gøre mig rig. Han lod det meste blive hos sine børn og børnebørn, som loven og hans samvittighed krævede. Men han tog Henrik ud af de dele, han selv kunne bestemme over. Han oprettede i stedet et lille legat til søredning og maritime lærlinge. Det er ikke en straf, sagde han til mig. Det er en kursændring. Jeg flyttede til en mindre lejlighed tæt på Amager Strand. Den var ikke vores lille skib. Den var bare min. Gulvene var lige, altanen var smal, og jeg købte en opvaskemaskine, selvom den knap kunne være i køkkenet. På hylden ved vinduet står Valdemars messingkikkert stadig. Den virker stadig ikke. Men hver gang jeg ser på den, husker jeg, at nogle mennesker tror, styrke er at kunne tale højst ved et bord. Jeg lærte, at styrke også kan være at lede gaflen fra sig, se sandheden i øjnene og aldrig mere gøre sig selv lille for at bevare en falsk hygge.